Jeg hedder Finn Skødt og er chefkonsulent i VIA, hvor vi jo har et tæt samarbejde med Horsens Erhvervsråd om blandt andet det at gøre Horsens virksomhederne mere konkurrencedygtige. Vi er også meget glade for at være her i dag for at netop at kunne møde virksomhederne og gøre opmærksom på, at vi faktisk har noget at byde på. Mit navn er Kevin Refik, jeg kommer fra Bobble Media. Vi har en stor tilknytning til Erhvervsrådet, i og med at vi sidder under samme tag, så vi snakker sammen flere gange om ugen og bruger dem rigtig meget til sparring, både på det forretningsmæssige, men også i det daglige. Mit navn er Jørgen Kroager. Jeg er direktør ved AAO Stil. Jeg er her primært for at dyrke mit netværk. Jeg er primært for at høre de indlæg, som kommer fra Business Horsens. Jeg synes, at Business Horsens er en fantastisk sammenslutning. Jeg må sige, at jeg har aldrig nogensinde oplevet en erhvervsforening, som er så aktiv som Business Horsens er i. Jeg hedder Christian Nissen, og jeg er rådgiver og forfatter og foredragsholder. Og det jeg vil fortælle om her i aften, det er, hvordan vi i en helt ny erhvervsverden med helt nye udfordringer, hvordan vi er nødt til at lede vores virksomheder og lede medarbejderne på en anden måde. Jeg hedder Tavalis, og jeg driver en formidlings- og rådgivningsvirksomhed, med The Social Business Company. Og det, der har været den røde tråd i mit indlæg, det er, at virksomheder i dag, jamen, de skal, og også i fremtiden, de skal være i stand til både at kunne tjene godt og gøre godt. Så sådan noget som samfundsansvarlighed og bæredygtighed, det skal ind i kernen af forretningen.